Jamen, jeg ligger James Bond, international player med den dreng Jimmy Hunden. Tog jeg klister fast i VIP'en, ligesom Stim og Rode. Håber, håber væk på min kamera, taler bagen. Sidder ligger planer, flotter af de piger, som en fodboldtræner. Følg i kigger, når vi smider penge af bondet. Det svært er fat i starten, ligesom koblingspunkter. Kan vi nok komme ud, når de kører, så skal vi ligesom det. Come on.